Henrik Jensen, efter 6 kampe på fremmed græs, der står du igen på MCH Arena, der jo ser rigtig, rigtig flot ud med en nyanlagt græsbane. Hvor meget glæder du og I er til at skulle spille i de her hjemlige rammer igen? Vi glæder os helt vanvittigt. Altså bare at se på banen, hvor perfekt den er. Men i endnu højere grad, vores fantastiske fans, kom tilbage til dem nede på CC-tribunen og opleve den stemning, som de giver os, og den måde, de kan løfte holdet, hvor det glæder vi os helt sindssygt meget til. Og når vi kigger ned over dagens startopstilling, så er der jo en overraskelse. Ikke så meget på selve spillerne, du har valgt de 11, men mere hvis du kigger på formationen, hvor I går over i en firebackkæde, det hedder 4-3-3. Kan du sætte os lidt ind i, hvad I har tænkt omkring den formationsændring, og hvorfor det sker nu? Ja, altså klart. Nogle gange så skal man spørge sig selv om man kan forbedre en situation, eller man skal forandre en situation. Og der kom vi frem til, at nu vil vi prøve at forandre. Vi havde en hel træningsuge op til den kamp her, og nu vil vi prøve at se, om vi kan forandre det udtryk, vi har haft i de sidste kampe. Vi har lukket lidt for mange mål ind, og vi vil godt have en endnu større soliditet og have endnu mere kontrol også offensivt. Derfor har vi lavet forandringen. Og med det afsæt, hvad forventer du så at se af det FCM-hold, du sender på banen i dag? Jeg forventer at se et hold, der kommer ud med full power. Altså, spillerne er friske. Vi har ikke haft nogen europæisk opgave den her uge. Vi har trænet vanvittigt godt hele ugen. Spillerne er virkelig committed til det her, vi er gået ind i nu, og jeg forventer bare, at vi kommer ud med lyn og torden.